Og i sidste uge, som sagt, der var Jørgen Reinholdt og mig den nordlige tur rundt, altså op igennem Sønderjylland, og så op igennem Jylland, op forbi Aalborg og Aarhus, og rekognosere på vores køreture. Og ja, vi har forregnet os en lille smule. Alle turene er en lille smule længere, end vi har regnet med. Det er en 3-4 kilometer. Mere er det ikke. Så alle turene ligger fra 127 til 132 kilometer om dagen. Det er opad og det er nedad. Men vi har rekrutteret for depoter, og snakker med de loser, vi skal være ved, snakker med de steder, vi skal overnatte, og snakker med det bustransport, vi bruger, når vi skal ud og spise om aftenen, så det hele er næsten på skinner. Som ny i dag har vi John ned fra Sønderjylland, som har sørget for vores tur til Sønderborg med borgmesterens tale med mere. Og så har vi Erik Hansen op fra Aarhus, som har kontakt med vores Randersloge, som sørger vores middagsforplejning når til Randers, og har lagt turen fra Aalborg til Aarhus. Og det er sgu ikke særligt, det er ikke lige god ved at være, når vi når den tur, fordi det er en utrolig flot tur fra Aalborg til Aarhus. Men den er spændende hård. Og den er utrolig flot, men vi har lagt nogle forholdsregler på turen, så det kunne en rigtig god tur og en god oplevelse.